Ja, det er jo egentlig smukt, vild med naturen. Det er jo en dejlig sti, man kan gå her. Det er jo fantastisk. Det må man nok sige. Så er jeg ude i vild med naturen, urskoven, tæt på søhusene, for at lave første prøveprogram til mit lille projekt her i sommeren 2023. Jeg har tænkt mig her de næste par uger at lave et par spændende sommerprogrammer fra Vestlolland. Så følg med her på kanalen og se, hvad jeg kan finde på at præstere. Jeg ved ikke, om det bliver 1, 2, 3 eller 4, måske 5, måske 6. Men det må tiden vise. Så lad os starte med at præsentere Lollands Muld og Urskov herfra søhusene i Vestlolland.
Denne serie programmer handler egentlig om Vestlollands turisme og hygge, vild med naturen. Og det må vi se, hvad det fører til af spændende projekter i de næste par uger. Så det bliver en sommerserie, hvor det handler om at fortælle om naturen her på Vestlolland. Så det må komme op til nærmere overvejelse, hvad det ender i. Men følg med, og så kommer hele vejen rundt. Starter nu her i Søhusene Vestlolland, og kommer også lidt til Femø, og hvor vi ellers kommer de næste par afsnit. Så Nakskov by kommer vi også til, og sådan. Så bare følg med.